A film? Så er det den røde knap. Så starter du bare. Gør den ikke? Den er ikke i frigear. Den skal lyse grøn for at være frigear. Du går helt ned i første, og så får den halv op. Kør bare frem og tilbage for at få den sådan her. For ellers vil den ikke altid sådan flytte i gearne. Så helt ned, og så kør den halv op. Du skal helt ned. Du skal langt ud længere ned. Så. Sådan det. Tror jeg. Okay, så kører den. Nå, Lasse. Så kører vi. Det går ikke så... Ej. Så hvor mange film skal jeg bruge? Hi. Ej. For satan mig. Kan du selv rejse den op? Kan du selv rejse den op?